Jeg startede med at spille musik, da jeg var 11. Så fik jeg en guitar af min far. Og min far, han brugte cirka 2 uger på at lære mig at spille House of the Rising Sun. Det ved ikke, om der er nogen, der kender. Et virkelig, virkelig godt nummer. Jeg har ikke spillet det så meget siden, og jeg kunne det heller ikke. Efter de 14 dage, så stoppede jeg og spillede ikke i 2 år. Og så gik der faktisk et stykke tid, før at jeg igen kom i gang med at spille musik. Det er jo ikke særlig fedt at indrømme, at man er lidt forfængelig, men det kan jeg godt overfor jer og internettet. At der går faktisk 2 år, og så er det første, der en af mine skolekammerater, han begynder til guitar. Og jeg var så bange for, at han ligesom ville blive mere populær end mig, så jeg blev nødt til at starte igen sammen med ham. Og vi spillede sammen i år, og så kom vi på sådan et sammenspilshold, sådan helt folkeskoleagtigt. Faktisk noget, der er sådan lidt at hænge ved, hele der folkeskole-ting. Det skal nok komme tilbage til, hvis folk de bliver interviewet, så skal de, det er en cliffhanger. Jeg kan huske det der første gang, at man ligesom spiller sammen med nogen. Følelsen af at lave lyd sammen er helt vildt, i hvert fald for mig, var fuldstændig vanvittig. Og det er jo lidt paradoxalt, når man tænker på, at jeg er soloartist i dag. Og det vil jeg også bare sådan lave en shout-out til nogen. Hvis der er nogen, der er soloartist, der sidder og lytter til det her, eller ser det, så sørg for ligesom at alliere jer med nogen. Ha' nogle folk, der er løbende med hele vejen. Fordi det der med at skabe noget sammen, det er virkelig det musik, det handler om. Der går også nogle år, hvor at, sådan hele min musikalske input kommer 2 steder fra. Der er min far, som har rigtig meget sådan den der sådan 70'er rock over sig. Og han præsenterer over for sådan nogle sådan fuldstændig klassiske ting, sådan noget Steve Miller Band, Lynyrd Skynyrd. Det er virkelig sådan noget old school rock. Og så er der på den anden side min mor, som har sådan hele den her 80'er ting kørende. Og det er ligesom de 2 inputs, jeg bare får på fuld skrue. Og min mor, hun havde så meget sådan, hun havde sådan en ting med virkelig store popdiver fra 80'erne. Der er sådan noget Whitney Houston, Cyndi Lauper, også nogle danske, Sanne, alle de der store. Og de her 2, nu når jeg sidder sådan og tænker tilbage på det, så de her 2, hvad hedder det, det er bare sådan en dualistisk måde, jeg kigger på musik. Hvor lige nu med det projekt Favor, er det virkelig sådan 80'erne, der er triumferet. Jeg er blevet sådan rigtig sådan 80'er dreng. Det der så sker senere, det er at ligesom jeg tror rigtig mange teenager, specielt i teenageårene, så har man den her, man har en hang til rockmusikken. Og jeg ender så med at lave en rockplade. Det er det første sådan stykke, første værk jeg laver. Virkelig dårlig plade. Altså, den er, jeg kan huske vores trommeslager dengang, han var meget sådan, pladen skal vare over en time. Hvis den ikke varer over en time, så er det ikke en ordentlig plade. Så vi skriver virkelig, de sidste par numre, vi får på pladen, er uhyggeligt dårlige. Men vi får i hvert fald lavet den her, ligesom den her plade, og det bliver sådan det første, vi udgiver. Og det er omkring 2009, og vi kommer ikke rigtig, det kommer ikke rigtig nogen vejen, det der. Det, der så sker efterfølgende, det er, at nu får I sådan hele historien. Det er, at vi sådan, jeg rykker til Australien og bor i år, hvor jeg så starter på det her solo-projektlivet. Hvor det går meget mere over sådan akustiske elementer, og det spiller jeg nogle år til at komme tilbage til København. Hvor at for 2 år siden, at projektet Favor ligesom bliver født, fordi at jeg genoplever de her 80'er plader, som min mor hun introducerede for mig, dengang jeg var helt lille. Og jeg finder, det første jeg finder faktisk for den ære der er en Phil Collins plade. Jeg ved ikke, om der er nogle Phil Collins fans herinde, eller der er derude. Men der er sådan en plade, han har lavet, der hedder No Jacket Required, som er fra midten af 80'erne, som er sindssygt fed. Den har sådan nogle elementer, som jeg er fuldstændig vanvittig vild med. Og det kan godt være, der er sådan lidt nørdet, men der er sådan noget gated reverb drums over det. Altså sådan gated reverb tammer er noget af det lækreste, jeg kan forestille mig. Altså jeg synes virkelig, det er mange af mine numre er bare bygget op omkring de der elementer der. Så det er ligesom det, der føder Favor-projektet. Vi laver nogle demoer,
mig, og så en hedder Daniel, og en hedder Mark. Mark Laursen, Daniel Brandt. Og, og så starter det projekt, der ligesom gør, at jeg sidder her i dag. Det var en lang historie. Semikort. Jeg tror, jeg sætter virkelig meget af det, jeg laver lige nu, i sådan kontrast til de ting, jeg har lavet før. Jeg tror meget på, at man sådan, som artist har man en tendens til at være meget sådan hele tiden sådan en modreaktion af sig selv. At man laver en eller anden ting, som man er helt oppe at køre over. Og så laver man det et stykke tid, og så finder man ud af, okay, jeg skal bare i noget, en helt anden retning. Og jeg kan mærke, at meget af det projekt, jeg laver nu, og meget af det musik, jeg laver lige nu, er virkelig modreaktion på, at jeg har brugt meget tid på at spille alene på en akustisk guitar. Eller stå i øvelokal og hammer, hvad hedder det, power-akkord, der er sammen i sådan et rockband. Og det jeg laver nu, altså jeg kan virkelig mærke, hvor meget af det er bare sådan at afføre en modreaktion på det der. Så jeg har en helt vild fascination med sådan nærmest sådan syntetiske ting, neonfarver. Jeg er helt, som sagt, helt vild med mange af de der smagløse 80'er elementer, der er, som jeg synes nogle gange er ubegrundet smagløse, men som dog er smagløse. Netop sådan noget som altså noget af det der sådan plastik 80'er musik, sådan noget i Houston, sådan ting der, som jeg bare er fuldstændig oppe at køre over nu. Og elsker. Og som også har meget, jeg tror det er meget det der, når man har brugt meget tid på ligesom at få et koncertsted til at gynge alene på en akustisk guitar, så har jeg i hvert fald bare lyst til, at der skal være vildt meget beat i det musik, jeg laver lige nu. Så er der helt den her modreaktion på noget, jeg har lavet tidligere, som ligesom går igen. Og jeg bruger virkelig, virkelig meget tid på at finde ud af, hvordan at det musik, jeg laver nu, kan få et koncertsted til at gynge og groove og synge med og hoppe og danse og klap og interagere med publikum. Så mange af de inspirationskilder, jeg finder, er bare i modreaktioner på noget, jeg har lavet før. Næsten alle numre, jeg har lavet, jeg tror, det er sådan for mange, så kommer der en eller anden idé, en eller anden melodilinje eller en eller anden vending, jeg synes er sjov, en eller anden måde at beskue noget på, som jeg synes er interessant. Jeg har sådan, lige nu har jeg en, jeg håber virkelig, den her sang bliver til noget, nu når jeg fortæller om den, men jeg har sådan en idé om, at man nogle gange i et forhold kan leve, som om man er pakket ind i cellofan. Så man er sådan, du ved, man kan godt være tæt på hinanden, men der er altid noget, der ligesom deler. Og den tanke har jeg ligesom haft i rigtig lang tid, så der har jeg skrevet lidt ned til, og bare lige skrevet nogle få ord til, og så har jeg haft en melodistump, jeg har ligesom sunget ind på min telefon, så har jeg den som et memo. Og så er det ofte sådan, at jeg går tilbage, jeg har sådan en lille bitte midi keyboard, helt sådan en lille travel set. Og så finder jeg nogle akkorder, jeg synes, der er fede. Det centrerer sig som regel om noget, altså omkring de samme akkorder, alle mine numre, og det første, jeg altid får det hen til min producer, at det er at jeg får lov til at leve lidt mere nuanceret. Så finder jeg en eller anden beat. Alt det der er på pladen, der udkom i fredags, og alt det, vi sidder og arbejder med lige nu, er meget sådan groovy, beaty, højt tempo-agtig. Så det er ligesom et benspænd, jeg har, at der skal gerne være noget beat bag det skal være noget fremdrift. Så har jeg fundet det, lægger nogle korter ned, og så sidder jeg og synger de strofer ind over det, indtil jeg synes, der er noget, der passer. Tager teksten fra før, putter ind, laver en lille skitse, giver det til Søren Christensen, som er min producer, og så siger han, det bliver vi nødt til at lave fuldstændig om det der. Og så er det, der han ligesom går i gang med at arbejde på det. Sådan en lille krølle, der i hvert fald gør meget for mig, er at de her benspænd. Jeg håber, det er sådan her, mange tænker, at man ligesom kreativitet har det bedst, når man får nogle begrænsninger. Sådan har jeg i hvert fald altid arbejdet. Det er også sådan, vi arbejder nu. Og at vi har sådan en, okay, så der skal være noget fremdrift, der skal være noget optempo, der skal være noget beat. Og så har vi sådan et keyboard. Og det her cliffhangeren fra før kommer. Det er sådan et folkeskole-keyboard. I har helt sikkert haft det ved jeres folkeskole i musiklokalet, som jo altid er totalt ramponeret. Der står som regel sådan et keyboard, sådan en Yamaha DX7, som er sådan et med disketter, som man så sætter i med forskellige lyde, man bliver så skift. Og det der keyboard der, det har bare sådan lyden af det, jeg forbinder med den her sådan lidt smagløse, syntetiske 80'er lyd.
Og det er ligesom det skal hver nummer skal have det der keyboard indover sig. Så det er sådan for at være meget sådan lidt, det er lidt nørdet, men det er hvordan at det er så meget praktisk ting som jeg bruger. Lavpraktisk ting, når vi laver det. Der er to tidspunkter i skabelsesprocessen af et nummer i et stykke musik, som der tænder mig allermest. Jeg kan lige så godt være fuldstændig ærlig. Nu har jeg snakket meget sådan om, hvordan man arbejder i studiet og hvordan vi gør. Men jeg er faktisk ikke særlig vild med at være i et studie. Jeg synes, det er sådan en... Der er sådan meget sådan klippe-klister-tilgang til det, hvor man prøver at, ligesom at få nummeret, hvad hedder det, skabt, sat sammen, bagt færdigt. Og den kan jeg kan godt nogle gange føle, at den magi, der er, lige præcis der, hvor jeg synes, magien er, at det der første, den første gang, man synger en strofe, hvor man bare tænker, det er sgu ikke meget fedt, det der. Altså, der er et eller andet... Og man har sådan de gode øjeblikke, det er den der, hvor jeg tænker sådan, er det egentlig sunget før? Er det bare sådan et andet nummer, jeg synger nu? Hvor jeg sådan, så går jeg altid til nogen og siger, synger det her, så har du hørt det her før? Og hvis de ikke har hørt det, så er sådan, okay, fint nok, så er det min. Nu er det min. Og det der øjeblik er fuldstændig unikt. Og så spurgte man sig forbi hele den her tid i studiet, det der, at det kan være alt fra altså, nogle få dage til år, du bruger på at lave det her nummer færdigt. Når du så kommer, så første gang får lov til at spille det for nogen, og du kan se, at folk reagerer på det. Altså, hvilken som helst reaktion, om det er sådan en klap, eller du rent faktisk får dem til at synge med, eller bare sådan det der med, at der er et smil, eller en genkendelse, eller et eller andet i det. De to øjeblikke er fuldstændig unikke. Så dem jagter jeg konstant. Hvad jeg så gør for at komme dertil? Det er ikke særlig kontroversielt at sige det her. Men jeg tror, det bedste øjeblik, jeg har prøvet at skrive noget musik, er når jeg har haft tømmermænd. Og jeg tror, det har noget at gøre med, at man ligesom, jeg har ikke så store krav til mig selv. Det er okay at synge en melodi, som er vildt simpelt. Eller det er okay at skrive noget, som er vanvittigt kliché. Fordi at du ligesom, men jeg skulle ikke noget alligevel i dag. Hvis jeg får lavet noget som helst i dag, så er jeg ligesom godt kørende. Så det kan egentlig godt være, at jeg går i byen for at kunne få tømmermænd, så jeg kan skrive noget dagen efter. Det bliver det, jeg gør. Det er det valg, jeg tager for at komme ind i min kreative zone. Ingen opfordring til sanseløs druk, men jeg vil dog sige, at det hjælper, i hvert fald på mig.